virkelig rask. Ad. Hej, jeg hedder som sagt Mikkel Rask, hvilket er lidt ironisk for en, der ser så syg ud. Det er jeg godt klar over. Jeg bliver faktisk tit syg. Jeg er sådan en, jeg har ikke et immun forsvar. Sådan, militær forsvar. Jeg har et immun hjemmeværn. Det er bare sådan nogle små tykke mænd i reflekstøj, der bare dirigerer sygdomme ind i min krop. Bare, influenza, nu kommer Marbergere derovre. Kom, Marlo. Kom. Det er... Men vi er jo alle sammen ved at blive syge nu. Det er vi. Det er jo, altså, der, i år kom der en rapport om, at bacon er farligt. Ja, jeg er også i chok. Den rapport, det er jo danskernes Mohammed-tegning. Det var, nej, det krænker vores kultur. Vi vil ikke se det. Vi er jo bacon-ekstremister her. Altså, jeg hader de der vantro, der sådan siger, du må godt spise bacon, du skal bare ikke stege det hårdt. Du skal bare stege det sådan, det er færdigt. Nej, det er ikke. Det er en grise hudafskrabning, du står og spiser nu. Det er virkelig ulækkert. Bacon skal være sprødt. Nej, det giver kraft. Ja, senere. Nu er der bacon. Hold kæft, ad i din brunch, altså. Alt mad er jo farligt nu. Der er også, jeg læste lige for nylig, at kanel kan give leverskader. Altså, og det, jeg var sådan, så er det derfor, jeg får ondt i maven af 5 kanelsnegle. Det er derfor. Ah, okay. Altså, hvad er det for noget at skrive lige op til jul i nyhederne? Det er risengrød. Pludselig en uhyggelig sang. Åh, hvor? Jeg gør Mikkel død. Det eneste gode ved den nyhed, det er, at man kan drille sine børn. Og sådan, far, findes der nisser? Nej, ikke mere. Jeg hader folk, der skal blande sig i, hvad jeg indtager. Jeg har sådan en ven, sådan en øko-ven, der siger sådan, du skal drikke juice med frugtkød i. Det er mere naturligt, og så kan du smage, hvor juicen kommer fra. Og jeg er da ligeglad, hvor juicen kommer fra. Jeg drikker heller ikke mælk med små stykker oksekød i, bare lige for at huske det. Hvis jeg møder en dejlig pige i byen, så har jeg ikke lyst til at bruge hele aftenen på bare at stige hendes mor direkte i skridtet. Nej, det er du kommer fra. Nej, hvor er det spændende. Altså... Jeg hader også, når folk skal bestemme, hvor meget jeg må spise. For eksempel i opskrifter. Så sådan en drømmekage til 8 personer. Ja, eller en. Det er noget, jeg selv bestemmer. En kage, der ikke skal deles, det er min drømmekage. Altså... Ja. Ligesom hvorfor skal der være felter i en riddersport? Som om det hele ikke er til mig selv. Det gør det nemmere at dele. Ikke for mig. Det gør ondt hver gang. Hver gang jeg får en riddersport, det første jeg gør, det er lige slik på den. Er det med hasselnus? Ja, og savl, du får ikke noget. Og så skal det jo ikke hedde riddersport. Det er jo det sidste, man er klar til efter sådan en. Skede ritter auf dem sofa-schlafen, det er lige det, man kan holde til. Det skal være så sundt nu. Jeg så sådan en overskrift i sådan et helseblad, hvor der stod 3 madvarer, der fjerner din sukkertrang. Og jeg sådan, det ved jeg da godt være. Gifler, romkugler, kajkager. Når jeg har spist en af hver, så er min sukkertrang, den er helt væk. Det værste, det er de der stenalderkost Chris McDonald-typer, der siger, vidste du godt, at din krop er slet ikke indrettet? Menneskekroppen er slet ikke udviklet til at kunne tåle sukker ned i maven. Nej, Chris, men der bliver den da aldrig, hvis ikke vi spiser det. Det er evolution. Det er ikke for min skyld, jeg spiser sukker nu. Det er så folk om 10.000 år, de kan få 6-pack af pandekager. Det er for artens skyld. Selv tak. Chris McDonald. Hvor dårlig slankecoach er du også. Dit navn giver mig lyst til burger. Det er jo ikke okay. Så siger han sådan nogle ting som... Du må ikke spise hvidt brød, du skal spise mørkt brød. Fint, så døber jeg det i kok jo. Så bliver det også nemmere at tygge. Nej, du skal spise det her stenalderbrød, som er et brød, der kun består af kerner. Ingen mel, ingen gær, ingen glæde. Kun brød, kun kerner. Altså,
kerner, det er den klamme del af brød. Du skal ikke lave hele brødet ud af. Jo, jo, smag også vores stener, der laver på dig. Det er bare sådan en sort skorp hele vejen ned. Nej, jeg ved det ikke. Altså... Min kæreste, hun blander sig rigtig meget i, hvad jeg spiser. Hun er sådan en, der påpeger, hvis jeg har spist hvidløg. Som om jeg ikke ved det. Sådan, du har spist hvidløg. Tak skal du have. Ja. Jeg synes også, det var en klam clementin, jeg havde fået fat i. Tak, tak. Det, hun siger det sådan til hele rummet, så alle kan høre det sådan. Huh, der er en, der har fået hvidløg, det kan jeg da godt lugte. Hvor uhøfligt er det ikke? Jeg går ikke op til hende sådan, der er en, der har fået kage, det kan jeg da godt mærke. Nej, ja. Tusind tak skal jeg have, det var alt for mig.